Hej, jeg hedder Jakob. Jeg er 15 år gammel, og det her er min historie. Nogle gange føler jeg er ved at drukne. Bare at være sammen med andre. Mine tanker råber ind i mig, men jeg siger ikke noget. Det er som om jeg har en maske på, når jeg smiler. Og folks stemmer føles som tordenvejr. Jeg prøver at holde mig oppe, men det føles som om jeg trækker mig ned. Min frygt sidder fast i mine ben. Hej, jeg hedder Albert. Jeg er 14 år gammel. Og det her det er min historie. Mine dage føles som blyanter uden spids. Og jeg prøver at tegne, men der kommer ikke en farve ud. Folk siger også hele tiden, kom nu Albert. Men jeg har ikke noget at give. Og jeg synes bare inde i mig, det er bare tomt. Jeg er som en skuffe uden indhold. Og jeg griner nogle gange, men det er også bare det er, fordi jeg er bange for at græde foran andre. Og jeg sover også, bare fordi jeg synes, det er nemmere, end at tænke alt for meget. Og jeg savner bare virkelig det smukke lys. Det føles som om, det ikke kan finde mig længere. Hej, jeg hedder Louis. Jeg er 16 år. Og det her er min historie. Nogle dage så føler jeg mig som en skygge. Jeg går igennem verden, gennem strå. Der er ingen, der ser mig. Mit smil er refleks. Det er ikke en følelse. Det er, hvor jeg gemmer mig selv. Når jeg er alene, kan jeg trække vejret. Men her blandt andre føler mit hjerte som sådan en tromme. Jeg vil gerne passe ind, men jeg ved ikke, hvor jeg hører til. Please hjælp mig. En ven.